Hej, det her er Monkey See, og jeg vil nu fortælle om supernovaer. En supernova det er en kæmpe eksplosion, når en stjerne går hen og dør. Og det er en stor stjerne, som gør det. At en supernova den forekommer i vores galakse, det sker cirka 1 gang per 100 år. Når en supernova eksploderer, kan den oplyse hele galaksen i et kort sekund. Stjernen bruger sin levetid på at omdanne brint til helium, som gør, at den frigiver energi og får stjernen til at lyse op. Når brinten er brugt op, omdanner stjernen helium til kulstof. Derefter danner den hele tiden tungere og tungere grundstoffer, indtil den når jern. Supernovaer kan ved eksplosioner udsende grundstoffer, som er tungere end jern. Efter en eksplosion kommer der støv. Nogle astronomer mener, at for 4,6 milliarder år siden blev dannelsen af solsystemet sat i gang på grund af en supernova-eksplosion. Stjernen har altid holdt sin egen vægt oppe, så den ikke har faldet sammen. Det, der holdte den oppe, var energien, som strålede ud fra stjernens indre. Energiproduktionen går i stå, og der er intet, som stopper stjernen i at falde sammen nu. Dermed kollapser den i løbet af få sekunder. Stjernens gas fra det yderste lag kastes ud med en meget stor kraft.